Jeg hedder Iman Al-Sagani, og jeg er født og opvokset i Danmark, og jeg går på Næstved Gymnasium. De afsluttende fag, de tæller rigtig meget nu. Jeg vil helst ikke have, have den frygt, at når jeg går ud på gaden i morgen, at der så er nogen, der kommer til at se ned på mig, eller dømme mig, eller tænke alverdens tanker om mig. Fordi jeg bare gerne vil se på som et normalt menneske, der bare lever. Det er hårdt at være en muslim, og jeg vil ikke have, jeg finder mig ikke i, at min religion, den ligesom bliver perspektiveret, altså den bliver sammenlignet med terror, fordi at det har bare overhovedet ikke noget med hinanden at gøre. Jeg lavede et digt, fordi at jeg gerne ville sprede mit budskab på en anderledes måde, og det er det budskab med, at vi altså ikke alle sammen er ens, fordi at vi der bliver generaliseret meget, det kan man ikke, altså det kan vi ikke rigtig sådan løbe væk fra. Og det er ærgerligt, men jeg vil bare gerne have, at min stemme den ligesom blev hørt på en eller anden måde. Du mistede livet i en alder 22, fordi du troede, troen på Gud gav dig lov til at skyde. Var du blind, eller havde du blot mistet din forstand, da du trak pistolen og vendte ryggen til dit land? Dit land, som tog imod dig med åbne arme, gav dig tryghed fra dit hjemlands uendelige krig, men du endte under jorden endnu et liv. Et liv på en ung mand, der kunne have haft en fremtid, men det håb er gået i vasken og er nu datid. Du skulle have været et eksempel for dagens unge, men du lå en hjernevaskning til over din tunge. Troen på Gud er ikke noget ondt, kun kærlighed og sund fornuft. Til kære Danmark, du må ikke tøve med at give mig et af din smil, for jeg er ingen trussel, blot endnu en civil. Jeg vil gerne have, at de tager med sig, at vi egentlig bare burde leve sådan side om side og ligesom bare møde hinanden med et smil, og at det, der skete i weekenden, det skal ikke ændre på noget.